Vi forsøger at holde fast i det netværk, vi har gennem vores arbejde i udvalgsstrukturen. Og I kan prøve at se, hvordan det ser ud nu. Hvis man sætter det i system, så ser det sådan ud. Vi har børn- og ungeudvalget, vi som forebygger kriminalitet og skaber tryghed ved en helhedsorienteret indsats over for børn og unge. Det er noget, der også er blevet talt om tidligere i dag, at helhedsorienteret er vigtigt. Vi har erhvervs- og arbejdsmarkedsudvalget, som forebygger kriminalitet og skaber tryghed ved en helhedsorienteret indsats i erhvervslivet, på arbejdsmarkedet og i offentlige virksomheder. Vi har by- og boligudvalget, der forebygger kriminalitet og skaber tryghed igen ved en områdebaseret tilgang, der blandt andet omfatter betydningen af den fysiske indretning af by- og boligområder. Det er noget, vi faktisk har arbejdet meget med, at dit boligområde kan gøres tryggere. Der er mange muligheder. En af tingene er, hvis man barberer nogle af de der ligusterhække ned, så man rent faktisk kan se, hvad der foregår i området. Dermed også holde lidt øje med de børn, der leger, holde lidt øje med, om der kommer fremmede ind. Der er også små enkelte tiltag, som man har taget rundt omkring i nybyggeri, hvor man for eksempel har sørget for, at der er lys fra det sted, hvor taxaen sætter din datter af, når hun kommer hjem om natten, og indtil hun når op til din indgangsdør. For at sikre sig, at hun kommer trygt hjem, om jeg så må sige. Det er sådan nogle små ting, man kan gøre, og det er noget, vi arbejder meget med, om hvad man kan gøre omkring de steder, hvor folk bor, for at gøre det tryggere for alle. Det har vist sig i de senere år, det ikke er nogen nem opgave, fordi for mange, især for de unge, der er det sted, hvor de bor, i virkeligheden bare et sted, de kommer hjem og sover. Deres sociale liv ligger et helt andet sted. De er længe på deres arbejde, de går ud med deres venner, de er rundt omkring i byen. De er faktisk ikke ret meget på deres bopæl. Men det er noget, vi prøver at arbejde med, at du har et ansvar for det sted, hvor du bor. Du har et ansvar for dine naboer, og de har et ansvar for dig. Og endelig er der altså borgerudvalget, som styrker forebyggelse af kriminalitet og skaber tryghed gennem effektiv formidling af rådets rådgivning til borgerne. Og de røde bobler, I ser der, det er eksempler på de projekter, der er iværksat inden for de sidste år. Og det, der foregår i disse udvalg, det er altså, at man mødes, og man diskuterer problemer, der relaterer til det udvalg, man nu sidder i. Man finder selv på, om jeg så må sige, man kommer op med idéer og projekter, og så udvikler man i det enkelte udvalg, hvad man har lyst til at arbejde med, og kommer så og fortæller os, det er det, vi gerne vil. Så arbejder sekretariatet selvfølgelig ud over at være serviceformidler for disse udvalg, så har vi også selv nogle projekter. Og det vi forsøger på, er at udbrede kendskab til at få et fælles udgangspunkt for, hvordan vi i det kriminalpræventive råd gerne ser, at man arbejder med forebyggelse, og hvordan vi definerer de begreber, vi benytter os af. Vi har udviklet det forebyggelsesbegreb, som rummer de forskellige niveauer, vi lægger kræfterne i, og så forsøger vi at lave de mere opbyggende indsatser, som vi satser på, for at styrke arbejdet med det kriminalpræventive. Ordet opbygning har vi jo hentet med inspiration her i Norge. Jeg kan sige, at hvis det er lidt svært at forstå den der skabelon der, så kan jeg fortælle jer, at med tryghed, der mener vi, at vi vil fremme menneskers oplevelse af at føle sig trygge. Altså prøve at arbejde, fordi I ved jo, lige så vel som os formentlig, at føle sig tryg kan godt være forskellig fra den tryghed, der rent faktisk er. Altså mange ældre mennesker, har vi fra tid til anden hørt, er bekymrede ved at gå ud om aftenen, fordi man hører jo om så meget. Men vi ved jo, og statistikken viser os jo, at de, der bliver udsat for vold i nattelivet, det er unge mænd. Unge mænd udsætter andre for vold, og unge mænd er selv ofre. Sådan er det. Så ældre mennesker, der færdes ude i nattelivet om aftenen eller går på et lille besøg, er faktisk ikke nogen gruppe, der er særlig udsat for vold. Men det nytter jo ikke noget, hvis de ikke tror på det. Det nytter jo ikke noget, at de faktisk ikke vil blive udsat for vold, hvis de selv tror, de vil.
Så derfor er det meget vigtigt at få kommunikeret til dem, det er ikke farligt at gå ud om aftenen, I kan trygt bevæge jer ud. Fordi det er jo fuldstændig rigtigt, at tryghed, som det også blev sagt før, tryghed skal være frihed, om jeg så må sige. Tryghed er et udtryk for, at du kan færdes frit i samfundet. Så det er en meget vigtig ting for os at få formidlet det til mennesker i det danske samfund, at det er faktisk trygt at bevæge sig rundt i det. Opbygning betyder, at vi vil fremme indsatser, der styrker samfundet, individet og forbedrer vilkårene for individet. Og forebyggelse betyder at forebygge eller undgå, at et problem opstår eller forværres, og kriminalitetsforebyggelse, det er så at forebygge og undgå, at et kriminelt problem eller hændelse opstår eller sker igen. Så det er jo ikke fordi, det er så originalt. Men som sagt, medlemsprojekterne er en stor del af vores kerneopgaver. Jeg vil gerne nævne et enkelt eksempel, nemlig det, vi kalder forældrenetværket. Og det har faktisk været et meget, meget vellykket medlemsprojekt. Det handler om et materiale, der er udviklet til at kunne anvendes fra de tidligste år i institutionen og frem til udskolingen. Det går i al sin enkelhed ud på at få forældrene på banen, så de tager del i børnenes trivsel og hverdag gennem opbygning af gode relationer i forældregruppen. Vi tror på, at hvis det lykkes at få en stærk forældregruppe, der føler, at børnene, og ikke bare deres egen lille Hassan, men børnene, den børnegruppe, er en opgave, som de skal tage sig af, så tror vi på, at også de børn, der nemt ryger ud på marginalen, kan blive inddraget i gruppen, kan blive en del af gruppen. Hvis man er i gang fra børnene er ganske små, hvis man kender hinanden, hvis man kan tage telefonen og ringe til den ene eller anden mor og far og sige, nej, nu er den altså galt med Brian igen, nu har han slået min lille Hassan derhen, kan vi gøre ved det? Er der noget, vi kan sætte ind, sådan at der ikke er så meget vold imellem børnene? Vi tror på, at hvis forældrene kan opbygge et stærkt netværk, så vil de også være en faktor i det arbejde, der består i at få alle med. Og vi ved, at mange skoler har lavet sådan nogle såkaldte legegrupper, hvor de altså alle børn i en klasse bliver samlet i en legegruppe på en 4-5 stykker. Det bliver lavet på tværs af de vennerelationer børnene ellers har. Der er de 4-5 stykker, og de 4-5 stykker forpligter man sig så til at tage med hjem, sådan de 4-5 stykker kommer hjem en gang om måneden og lege privat i de andre hjem. For den enkelte forældre er det så en gang hvert halve år, man skal have de 4-5 børn hjem. Men for børnene betyder det nogle strukturelt. Det betyder, at der bliver noget leg på tværs. Der bliver noget sammenhold på tværs af de almindelige venskaber i en klasse. Det materiale, vi har lavet der, er blevet godt modtaget og anvendes nu rigtig mange steder ud over det ganske land. Og så må vi jo håbe, at vi kan få det evalueret og finde ud af, om det så også er så godt, som vi selv synes, det er, og som det virker til, at det er. Om det virkelig lykkes os at få de marginaliserede børn med. Sådan at vi om 10 år forhåbentlig ikke har helt så stor en gruppe, som begår kriminalitet. Som en anden udløber af Ungdomskommissionens udredningsrapport var interessen og behovet for at arbejde med differentieret syn på straffeattester. I Danmark er det efterhånden blevet sådan, at du ikke engang kan blive flaskedreng i Netto, hvis du ikke har en ren straffeattest. Og det betyder jo, at det er meget ødelæggende for unge, og især ødelæggende for unge fra socialt udsatte familier, det er de fleste af dem jo, hvis du først har fået en plet på din straffeattest, så kan du faktisk ikke få et arbejde, så har du ikke mulighed for at tjene nogle penge, så kan du deltage i fritidsaktiviteter med andre unge. Så det er en meget uheldig konsekvens. Det var vi jo også opmærksom på i Ungdomskommissionen, vi foreslog faktisk, at man kunne lave en slags betinget straffeattest, og simpelthen sige, at første gang du begår kriminalitet, så kommer det ikke på straffeattesten. Anden gang, hvis du gør det en gang til, så får du både den første forseelse og den anden forseelse på straffeattesten. Og forsøget var altså for
ligesom at løfte en pegefinger, men ikke gøre det fuldstændig umuligt for dem at finde et arbejde, når de først har en enkelt straffelovsovertrædelse. Men det er svært at gøre noget ved det. Det er svært, og vi har også, man kan sige, at straffeattesterne har jo så trods alt den fordel, fordi man kunne risikere, hvis man ikke havde straffeattesterne, hvis arbejdsgiverne ikke måtte se straffeattesterne, så ville de måske sige, ej, ham vil vi ikke ansætte, for han bor i et socialt udsat kvarter. Han bor et sted, hvor vi ved, der er meget kriminalitet. Og det vil jo også være fuldstændig uretfærdigt. Så det er svært at finde en gylden middelvej, men en broget flok af interessenter har faktisk sat sig ned og forsøger i øjeblikket at arbejde med det, og forsøger at pege på nogle veje, hvor vi kan komme videre fremad. Og så her til sidst vil jeg nævne, at i forbindelse med det lokalt baserede kriminalpræventive samarbejde, så har vi fundet på en ny idé til et samarbejdsprojekt, som vi afprøver i marts måned 2011. Vi lader vores årsmøde afløse af en tilbagevendende kriminalpræventiv messe, som i 2011 afholdes i Esbjerg, som er en by i Jylland. Men ellers kommer det til at flytte rundt forskellige steder i landet. Og det er faktisk en idé, vi har fået fra Tyskland, fra de såkaldte Deutsche Präventionstage, der over flere dage trækker flere hundrede interesserede. Så nu vil vi prøve at se, om det kan virke for os også. Og vi har valgt et aktuelt emne, nemlig ungdomskriminalitet, netop på grund af, at den kriminelle lavalder i år blev sat ned, fordi det giver os jo nogle nye, nogle forandrede perspektiver i den tidlige forebyggelse. Vi må rent ud sagt, vi må endnu tidligere på banen for at forhindre, at børnene havner på det forkerte side af loven og kommer ind i straffesystemet alt for tidligt. Tilbage er der så kun endnu en gang at ønske jer tillykke med de første 30 år. Og jeg håber, der kommer rigtig mange flere. Jeg synes, det er flot, at I er nået på de 30 år, og jeg er sikker på, at de næste 30 bringer os endnu længere. Tak skal I have. Tusen tak for det. Vi tar oss tid til et spørsmål her også, og hvis det ikke er noen som melder seg, så tar jeg det også. I Norge i 2013 kan vi få en ny regjering. Det er stortingsvalg i 2013, og vi kan få en regjering som ligner på den danske. Du sa at dere ikke ble lyttet til når det gjaldt kriminell lavalder, men det virket som om dere kanskje har fått jobbe i fred, fått lov til å gjøre veldig mye annet uten at regjeringen har blandet seg inn. Har det vært slik at de har vært opptatt av noen symbolsaker, og så har de latt dere få holde på med alt det andre egentlig akkurat som før? Ja, sådan tror jeg egentlig godt, du kan sige det. De har i høj grad ladet os være i fred, og så har der netop været nogle enkelte symboler, hvor de siger, nu skal det, og det mener vi. Ja, vet du hva? Det var bare det jeg ville at du skulle si, til trøst for de som har begynt allerede her i denne salen å tenke på 2013. Tusen takk skal du ha. Du skal få en blomst.